3 ting, jeg tænker på, når jeg tænker på Skive. Altså, nu tager jeg bare lige top of mind. Så er det Hancock, Bayern, Colaen og Lene Bayer. Og det lyder som om det hele kan drikkes, men det sidste er faktisk bare en rigtig god kollega. Men ellers, skål, Skive. Der er mange fede steder at bo i landet. Og man behøver ikke at bo det samme sted hele livet. Vi er i hvert fald vildt glade for, at vi flyttede hjem der, hvor vi cirka er vokset op, både Trine og jeg. Og jeg håber, det kan måske inspirere nogle andre til at have modet, for det kan godt føles som et stort spring at flytte ud. Men den der frihed i at have plads i økonomien, plads i hjemmet og også plads i fritiden. Altså, prøv at høre, det er vigtigt. Der er rigtig mange, der tror, at de er boligeksperter og får adgang til TV2 News og kan tale om rente og pis og så videre. Ikke? Det er også vigtigt. Jeg hører bare aldrig nogen eksperter nævne svigermor, når man skal vælge bolig. Og det er virkelig noget af det vigtigste, at komme tæt på svigermor, når man vælger, hvor man skal bo. Så måske I skal reklamere for virkelig gode svigermødre og bedstemødre og bedstefædre og svigerfædre i Skive.